Film i både digital kvalitet og i 3D. Det markerede Kulturcaféen med en mindre reception i torsdags, som borgmester Ole Bjørstrup åbnede med ordene. Nu har vi den første biograf, der bliver digitaliseret. Vi kan vise de her 3D-formater i starten, altså med det på almindelig lærred. Jeg har ikke den tekniske forstand på det, men det er altså så med briller, man skal have på, hvis man skal have den rette effekt. Jeg håber ikke, det er en uhyggelig film, vi skal se. Men for at kunne vise film i digital og i 3D, så er det et helt andet udstyr, der skal benyttes. Det er fuldstændig up-to-date udstyr, vi har fået, så man kan vise både 3D og 2D og digital film. Kan du vise os udstyr? Ja, selvfølgelig. Vi skal se. Har du selv set det digitalt? Ja. Hvor stor er forskellen? Forskellen er faktisk den, at det står endnu tydeligere på lærredet, end det nogensinde har gjort. Ingen uskarpheder, ingen små krøller. Og da det jo ikke er filmruller, så står man jo i den situation, at der heller ikke sker nogen fejl imellem hele filmen. Her er sådan set den maskine, der nu kører det. Og det hele bliver styret fra sådan en IT-afdeling der med en skærm, og så kan man lægge alle tingene ind. Men ligesom at folk kan forstå det, i gamle dage der brugte vi i de her store bånd. Ja. Hvordan gør du det så nu? Nu bliver det faktisk, som man kan se på skærmen her, der kan man se de film, der skal køre de næste par dage. Biler, som starter i dag, Harry Potter i weekenden og Jensen, som også er en premierefilm. Og så taster man sådan set bare ind, hvad man skal have. Så ligger det hele inde på en EDB-maskine. Det er noget, I gør. Ja. I taster dem så ind. Det gør vi. Men I har ikke filmene her liggende sådan permanent? Ja, nu er der jo ingen film mere. Man får det faktisk på et USB-stik, eller man får det på en lille harddisk. Og der skal ikke transporteres film frem og tilbage nu? Det skal der ikke. Det er et overstået kapitel. Inden de mange fremmødte kunne sætte sig til rette i biografstolene, skulle borgmesteren lige klippe det røde bånd over. Så skal vi ikke, når jeg nu, sådan på mere symbolsk vis, få lov at klippe den røde snor over, så markerer det jo altså her i Ishøj, at nu er vi også på biografsiden digitalt kørende. Tillykke med det. Og så kunne filmen begynde. Desværre kunne kameraet ikke vise 3D-effekterne, heller ikke selvom det fik 3D-briller på, men bruger man briller, så kan de specielle 3D-briller nemt sidde uden på ens egne briller.